Det er en meget fin rålam her. Den kom sammen med en rå, som I nok kunne se. Og jeg lod råen passere, og så gik jeg efter lammet. Pilen den kom jo skråt op fra. Og jeg havde ikke ret god penetrering på den, så ikke ud til. Men jeg kan i hvert fald se, at den er i hvert fald gået rimelig dybt. Og den forændrer også ret hurtigt. Så det sidder lidt for langt frem, skuddet. Jeg tror også, det var derfor. Vi lige skal igennem noget af det hårde der. Men tak fordi I kiggede med.
Og man skal altid tænke på, at sådan et dyr som det her, altså det har jo aldrig været indespærret. Det har levet det frie liv. Og det kunne have været offer for ræven også. Eller blive kørt ned. Vi kører en 30-40.000 dyr ned her i Danmark om året. Så det skal man også lige tænke på. Men igen, tak fordi I kiggede med. Og vi ses.